Hej Danmark. I får lige en lille hilsen her fra Machu Picchu. Her er virkelig mange mennesker. De er virkelig strenge. En af dem, vi har op med, hun blev taget i at hoppe på et billede. Så skulle han se alle hendes billeder fra Machu Picchu igennem for at tjekke, at hun ikke havde lavet forbudte ting andre steder end her. Så det er... Ja, de er strenge. Men efter sigende så synker byen også en lille smule hver år, så måske det er okay. Som I kan se, så er vi oppe i bjergene. Her er sindssygt lækkert. Vejrudsigten, den sagde pissøs regnvejr, så tak for det. YR, Norsk Lorteservice. Der er skyer på himlen, men ikke en eneste regndråbe, så det er faktisk sindssygt varmt. Det er mega lækkert. Vi har skrevet lidt blog. Den har I formentlig læst. Ellers så shame on you, så må I gøre det nu. Vi har været ude på heste. Vi begynder at undervise i morgen. Næste weekend har vi også en masse planer. Vi skal ud og se en masse ting. Den hellige dal. Markedet i Pisac, som er sådan en gammel lidt. Vi skal rundt og se en masse ting i Cusco. Vi skal ud og se nogle saltminer. Masser af ting skal vi se. Og weekenden efter tror vi måske, at vi skal ud og river rafte. Det kunne være sindssygt fedt. Måske, hvis det kan lade sig gøre, hvis vi har råd til det, og der er nogen, der vil med, så kan det også være, at vi skal ud og zipline, som er sådan noget med en stor stålwire over en kløft, og så ellers afsted med noget karabinhager og sådan noget, tror jeg. Knap så vildt som bungee jumping, men jeg tror måske, det passer mere til vores temperament. Der er 4 uger igen. Tiden går hurtigere og hurtigere. Den første uge var mega langsom. Nu synes jeg, tiden den flyver afsted. Så lad os sætte det hele lidt på pause og bare nyde. Der er 4 uger tilbage. Og at vejret indtil videre har været med os. Vi havde en lille smule regn i går, som I vil se i en af de andre videoer. Men ikke alverden. Jeg tror, det bliver ordene her fra Machu Picchu. Så ha' det godt hjemme i Danmark. Hej hej.